Følgende sætning skal bevises. Først opskriver jeg ændringen i y, altså delta y, for de to funktioner. Som vi husker fra normal differentialregning, opstiller jeg nu differenskvotienten, hvor jeg dividerer med h. Nu lægges denne værdi til i tælleren. Det giver præcis 0, og det ændrer derfor ikke udtrykkets værdi. Hvis vi kigger her i tælleren, kan vi se, at det er lagt til. Hov, hvad var det? Vi kan se, at der både står g af x0 plus h foran f af x0 plus h og minus f af x0. Det betyder altså, at vi kan opstille en parentes, hvor vi sætter g af x0 plus h udenfor. Det gør sig dog ikke kun gældende her. Vi kan gøre det samme med f af x0 på højre side. Udtrykket kommer derfor til at se således ud. De to mindre udtryk g af x0 minus h og plus f af x0 sættes nu uden for en opdelt brøk. Husk, at vi ikke ændrer på noget, vi omarrangerer bare værdierne. Da vi differentierer, lader vi nu alt gå mod 0, og det kommer derfor til at se sådan her ud. Men hvad sker der egentlig, når disse forskellige udtryk går mod 0? Den første, den kender vi. Det er bare vores differenskvotient. Og der ved vi også, at når h går mod 0, bliver det bare til f-mærke. Hvis vi kigger på g af x0 plus h, og tænker, at h går mod 0, må det jo bare blive til g af x0. Da der ikke er noget h med i f af x0, må det bare forblive f af x0. Og afslutningsvis ved den sidste, da vi kender vores differenskvotient, og hvad der sker, når h går mod 0, må dette bare blive g-mærke. Den er altså med at se sådan her ud, og sætningen for produktreglen er hermed bevist.